it's the 25th of July, and now it looks like this. So let's check my understairs storage. Maybe a little light. There we are. So give us an idea of how much space there is in my nice new fuse board. So got a little close to. And then back into the living room. Ja. Så det synes jeg sådan helt personligt selv ser meget godt ud. Og så er badeværelset sådan set ved at være der. Så skal de rettes lidt på noget silikone et par steder. Men ellers så kan vi se lofterne der, som jeg synes er meget fede med lys under. Og så et badekar, så har vi lavet en stål forkant der. Og sådan lidt plads til ting og sager inde i væggen der, gipsvæggen. Og så er der også som bekendt plads her til en vaskemaskine, men lige nu er det så brugt til alt muligt andet rum. Og så går vi ind og kigger på soveværelse 2 og 3. Så der er altså sådan en lille hallway her. Og så har vi soveværelse 2 herinde, som på de her billeder ser uhyggeligt lille ud, men det er det altså ikke. Det er omkring 3,5 gange 4,5, så det er jo efter engelske forhold faktisk et ret stort soveværelse. Lige nu bliver det også brugt til opmagasinering. Og så er der en indhak der, og så er der en dørhåndtag, som er ganske nydelig. Og så har jeg mit lille bitte soveværelse herinde, som jo sådan set ikke rigtig er et soveværelse. Men det er sådan et lille kontor måske, i en besynderlig facon. Men, og så kan vi se herude bagved, der har jeg pudset og malet alt det her hvidt. Nu er det bare en lille smule møgbeskidt, fordi der er nogen, der har været der med noget stillads og sådan noget, ikke? Men se, det ser jo fint ud derude, ikke? Der kommer sådan nogle lyse perlesten på derude, så det bliver sådan en lille terrasseagtig ting, ikke? Og der er sol om morgenen og om eftermiddagen. Og så har vi lavet sådan en pejs der igen. Jeg vil sige, ikke nogen pejs, det var et skorsten. Men nydeligt ser den jo ud. Og så går jeg lige lidt hurtigt frem her. Ellers så kommer det her til at tage for evigt. Og så kommer vi ind i køkkenet her, hvor vi jo har fået dejlige betonbordplader, som jeg selv har lavet, og det er jeg rigtig stolt af. Og før der bliver sagt noget, så gik jeg altså for det rustikke look, så vi kan se her på kanten, ikke? Så det var aldrig meningen, at det skulle være helt perfekt, hvilket det ved Gud heller ikke er. Ups, der kom min finger lige ned i billedet. Og så går vi videre ind her i master bedroom, og der har vi fået også både malet udenfor, kan I se. Så er der en lille pejs, der er blevet færdig. Den er blevet meget sød, synes jeg. Og så er der nogle vinduer, som er sådan set malet færdigt. Jeg skal bare skåre malingen af udenfor. Men igen, et godt rum her, efter engelske forhold selvfølgelig. Danskere vil ikke synes, det var så imponerende. Men, og så er badeværelset sådan set også temmelig klar. Jeg skal lige rette lidt silikone nogle steder. Men ellers så er der fodpaneler, og der er hylder der. Og så noget tapet, der lige krøller en lille smule. Men det blev altså så godt, som det kunne. Det var ikke sådan så forfærdeligt nemt at få lavet. Så der må vi leve med, det ikke er helt perfekt.
Og så ser det der møbel sådan ud. Det er jeg egentlig også blevet meget tilfreds med. Der er et par designfejl, men det må man så lære at leve med, når man først er flyttet ind. Og så det her vindue er ikke malet, fordi det har de slået i stykker, de der skide stilladsmænd. Og så er det så min bruskabine her, som jo ikke er færdig endnu. Der skal jeg lige have bestilt noget plexiglas til at knalde op på væggene. Men ja, det er sådan, der nu ser ud. Så man kan godt se, at man er jo ikke så langt fra at være færdig.